Jamen Jan, det er jo et stort øjeblik. Hydrema, Danmarks eller Nordjyllands første Interforce støttevirksomhed. Det er vi glade for. Tillykke med det. Ja, tak. Og tak fordi I gerne vil være med til det. Ja. Det er en stor glæde for os. Ja, og det er også en stor glæde for os, fordi vi har jo som sagt været med i Interforce i mange år siden begyndelsen i 90'erne. Det har jo indtil videre været en frivillig medlemskab, hvor man har givet en hensigtserklæring. Nu går vi jo lidt mere ind i det og giver en forpligtelse og er med til at støtte op om at give vores medarbejdere fri, dem som måtte have en aftale med forsvar eller beredskab eller hjemmeværende for den sags skyld i op til 5 dage med løn fra virksomheden. Det signal vil vi rigtig gerne være med til at sende i de her tider, hvor der er et behov for, at alle bakker op omkring forsvaret. Tak for det. Ja.